Hej derude, og velkommen til en lidt speciel episode. Det her det er en weekly update. Jeg ved godt, jeg ikke plejer at lave dem her, men det har jeg lidt krav, eller der er lidt krav til mig, at jeg gør det den her uge, fordi at jeg skal en masse i den her uge. Så jeg kommer til at uploade en masse i nat, eller ikke uploade, optage en masse i nat, eller i aften og i nat, som så kommer ud den ugentlige update i næste uge, eller til næste uge, kommer til at være, der kommer en teknik-video ud hver dag. Måske endda flere, men i hvert fald en hver dag. Det er mit mål, og det vil jeg da prøve at se, om jeg kan holde. Plus vil der komme noget, jeg har lige købt Sniper Elite, som er et Sniper Elite V2, som er et spil, man kan få på Steam. Jeg kommer til at lægge et link til det. Og samtidig med det, så tror jeg, jeg vil hoppe ind i noget Splinter Cell og spille lidt der også, for at få den kørt videre, måske endda færdig. Og så har jeg også fundet et spil, der hedder Battle Royale på Steam også. Og så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan hoppe ind i Risen igen. Det der Risen noget. Så det vil sige, at Technic er mit hovedspil, hoved-let's play-serie lige nu. Og det kommer til at være i længe, indtil Tekkit bliver optaget. Tekkit og Technic er min hoved-let's plays på den her kanal. Kanalen ændrer sig ikke i store drag, men den ændrer sig lidt mere, at jeg fokuserer på Technic, og jeg fokuserer på Tekken, når det kommer ud sammen med Steven, altså Mobrix. Og derefter så er de her ekstra spil, jamen det er jo bare ekstra bonus for dem, der har lyst til at se det. Jeg holder ikke særlig meget øje med visninger på og kommentarer på de her Risen og sådan noget. Jeg læser alle kommentarer, det skal I ingen tvivl om der, men jeg holder øje med min Tekken og Tekken, for det er dem, jeg elsker mest at lave i hvert fald. Jeg kan godt lide at spille nye spil, hvor jeg så får en ny oplevelse og sådan noget. Og det vil jeg da godt vise, eller stille med jer. Så det er derfor, jeg laver dem. Men Technic og Tekkit er mit hoved ting, jeg viser på den her kanal. Så det var alt for mig i den her gang. Hurra på Lotter!